angående, ja, vi skal behandle status for COVID-19-situationen. Jeg kan allerede nævne, at det i pressemødet i dag vil indeholde. Vi har ikke resultater på test i denne omgang, men dog vil landslægen Henrik Lundbæk Hansen selv forklare angående disse prøver, der ikke bliver forklaret i dag. Værsgo, Henrik. Problemer med transporten. Prøverne er kommet afsted her fra Grønland rettidigt. Og så er der desværre opstået fejl nede i Danmark, og som vi nu arbejder meget hårdt på, ikke skal gentage sig. Men jeg vil gerne tilføje noget andet omkring prøvetagning. Det er nemlig sådan, at der ikke er taget så mange prøver her torsdag og fredag. Det gælder specielt her i Nuuk. Og derfor vil jeg gerne opfordre til, at alle, som er syge, som har symptomer på, at de kunne være smittet, at de rent faktisk henvender sig til sundhedsvæsenet. Det er helt afgørende for os, at vi kan overvåge situationen. Hvis der kommer nye tilfælde, så skal vi straks have fundet dem og isoleret dem, så der ikke opstår en epidemi. Så hvis du selv er syg, eller der er nogen i din omgangskreds, i din familie, som er syge, så bidrag til, at de henvender sig til sundhedsvæsenet. Der er stadigvæk en betydelig risiko for nye tilfælde i Grønland. Men vi kan forhindre epidemien nu. Hvis vi får fundet alle tilfældene derude. Nu bliver det weekend, og efterfølgende kommer der en række helligdage. Men sundhedsvæsenet ligger ikke stille. Der er prøvetagningsmuligheder, både her i weekenden og selvfølgelig i hverdagene efter weekenden. Men også i de efterfølgende helligdage. Og det vil gælde både her i Nuuk og på kysten. Så alle må bidrage til, at vi får taget de nødvendige prøver hos dem, der er syge. Og samtidig er det jo lige så vigtigt,
at alle de tidligere forholdsregler opretholdes. Risikoen for en epidemi i Grønland er langt fra overstået. Tak. Og her skal vi også præcisere fra opfordringer fra myndighederne og indstillinger. Der har vi alle sammen pligt til at følge de prøver, der blev taget i går. Har vi ikke hørt, at der skulle være tilfælde iblandt dem. Men det på trods, så er der fra myndighederne, så vil opfordringer og indstillinger fra myndighederne, er det en pligt for os alle sammen at følge. Også hygiejne, det er værende hjemme, når vi går hjemmefra og besøger i vores kontakt med vores omgangskredse, med vores arbejde, at vi holder afstand, når vi er i kontakt med vores bekendte og kolleger. Jeg vil gerne åbne mulighed for, at pressen kan stille spørgsmål nu. Tak. Apollo vil spørge om her. Der er gået en uge siden vi fandt det sidste tilfælde. Og tidligere har I sagt, hvis der ikke har været smitte i løbet af 2 uger, så kunne det være aktuelt. Så kan vi begynde at tænke på at åbne Nuuk igen for omverdenen. Har I noget i gang angående dette forhold? Henrik? Vi prøver hele tiden at være forud, og vi drøfter nu alle de muligheder, der er. Men det er også helt afgørende lige nu, at vi er sikre på, at der ikke er noget smitte derude, som vi overser. Så derfor er vi også forsigtige. Men Kim Kielsen vil komme med nærmere forklaringer om planerne, mig bekendt, på mandag. Der ikke er smittet. Hvis de sidste prøver viser, at der ikke er yderligere smitte, hvilke restriktioner vil vi så i første omgang lempe på? Kim Kielsen vil selv komme med en nærmere forklaring på lempelserne. Jeg fokuserer på smittespredningen, og det er nemlig ikke nok, at der bare ikke er nogen positive prøver. Jeg skal også sikre, at der er taget de rigtige prøver, de rigtige steder, på det rigtige tidspunkt. Før jeg tør sige, at nu tror vi ikke på, at der er smittespredning derude. Det er ikke nok bare at kigge på antallet af positive prøver. Og dem, der synes, de har symptomer på covid-19, ønsker du, at de skal lade sig undersøge. Men i løbet af 1 uge her, når vi tænker på, at der ikke er yderligere smittet i den sidste uge, din egen person, synes du selv, at ting går hen mod bedre tider nu?
Jamen, der er bestemt grund til en vis optimisme. Men igen, vi skal være helt sikre på, at vi har fået taget prøver de rigtige steder på det rigtige tidspunkt, før vi tør sige, at risikoen er meget lille. Det er nemlig et helt afgørende tidspunkt, at man ikke går ud i noget bare nogle få dage for tidligt. Vi skal være sikre i vores vurderinger. Helligdagene nærmer sig med stærke skridt. Således er der også mange mennesker, der skal ud og handle til højtiderne, kan vi regne med. Vitus Rojavgitsor. Hvordan, når vi tænker på, at ikke for mange mennesker samles i butikkerne for eksempel, hvad har I at tiltage fra Naalakkersuisuts side med henblik på kontrol? Eller måske individerne selv, altså komme med indstilling om, at individerne de skal være forsigtige i forbindelse med deres handel omkring påske. Tak. Som det vises, så er covid-19 efter ankomsten af den, som konsekvent af det, har vi oprettet et sekretariat, således at de forskellige relevante myndighederne fra dag til dag, også flere gange om dagen, vurderer situationen, og hvorvidt der er punkter, man skal være forsigtig omkring, og spredning af information arbejder de med. Så derfor kan jeg ikke på forhånd sige, at hvordan vi skal forholde sig om en uge eller om 2 uger. Ligesom landslægen sagde, så er lad os vurdere situationen forsigtigt, således at før vi gør noget ved de skrappe restriktioner, vi har så igangsat. Men ingen tvivl, så vil formanden for Naalakkersuisut i starten af næste uge ved et pressemøde komme nærmere ind på vurderinger af de forskellige tiltag, der er foretaget. Så derfor må vi lige vente i tålmodighed yderligere. Tak. Selvom der ikke er nogen fra politiet her, vil jeg gerne gentage spørgsmålet. Efter spirituslukning, hvordan ser det ud med uro i de små hjem? Og hvordan er? Her vil jeg gerne spørge, om politiet har haft problemer med at måtte ud til, hvor mange folk forsamles, og der er uro i de enkelte hjem. Kan I svare på det? Tak. I politiets arbejde, omkring politiets arbejde og deres erfaringer, der mener jeg, at når politiet indfinder sig i et pressemøde, så synes jeg, at det er politiet, der skal svare på disse spørgsmål, for det er dem, der ved noget om det. Men selvfølgelig interesserer vi os, ligesom alle andre gør, hvordan tiltagene har haft af resultater, og vide, jamen vi er også spændt på at høre, hvad resultatet af spirituslukningen har været. Tak. Og kommunerne er blevet påduttet, at dem, der er afhængige af spiritus, dem skal kommunerne gøre tiltag overfor. Har Naalakkersuisut også noget at gøre her? Tak. Som jeg sagde, så er bekæmpelsen af covid-19, så har vi myndigheder i et sekretariat forsamlet, så er der også kontakt med kommunerne af den vej. Forskellige specialister
fra sundhedsvæsenet, fra socialområdet og fra kommunerne og fra organisationerne, de deltager i det sekretariat. Så her, alle dem, der har behov for hjælp, de syge, dem, der har diagnose, og dem, der har behov for hjælp, øvrige, og at der er udmelding om, at de skal hjælpes. Og der regner jeg med, at de alkoholafhængige, at dem har vi også i tankerne, når vi tænker på hjælp til dem, der har behov. Tak. Helt kort til sidst. Lukningen af alkoholen, bliver det forlænget her i Nuuk, Qeqertarsuaq og Kabisillit? Bliver det forlænget? Jeg kan ikke sige det på stående, hvad der skal ske omkring dette forhold. Men som landslægen sagde, så er det alt for tidligt at vurdere anderledes, end vi gør nu. Så derfor jeg har ikke nye oplysninger angående dette, omkring hvornår tiltag skal lempes. Det vil den kommende tid vise, hvad der skal gøres omkring dette forhold. Tak. Der er dukket flere opslag op på Facebook omkring manglende personale. Ikke sådan stort behov for personale, men få stillingsopslag om manglende personale i sundhedsvæsenet. Kan du fortælle overordnet, hvordan personalesituationen ser ud lige nu? Lige nu er der ikke nogen akutte personaleproblemer i sundhedsvæsenet. Men der ligger klart nogle udfordringer i, at der er kommet et antal afbud fra vikarer, men det er noget, som vi er i gang med at få håndteret, blandt andet med bistand fra det danske sundhedsministerium, for at sikre, at de regler om, at man har ret til at rejse til Grønland, selvom man er ansat i en dansk sundhedsvæsen, at de også er gældende i den nuværende situation. Og i forhold til rejser, så kan det være, det er dig, Vitus, der skal svare. Hvor mange bliver der fløjet ind og ud af landet i øjeblikket med de her DAS 8 og altså de afgange, der er? Lige det kan jeg ikke svare på. Så kan det være, at landslægens hvor mange prøver, der bliver fløjet frem og tilbage, og hvor meget der er behov for af flyvninger, så synes jeg skal give landslægen mulighed for, hvor mange flyvninger, der er behov for i forbindelse med blandt andet flyvning af prøver. Tak. Det var ikke et spørgsmål om prøver, det var, hvor mange mennesker, der bliver fløjet ind og ud af landet. Hvor mange, der søger om at få lov at komme ind og ud af landet, og hvor mange afslag I giver på den slags. Jeg er direkte involveret i spørgsmål om tilladelser. Jeg har ikke noget eksakt tal på, hvor mange der bliver fløjet op, men alle, som skal op og varetage væsentlige samfundsopgaver, dem er der ikke nogen problemer med at få plads til. Desuden kan jeg oplyse, at jeg har været involveret i konkrete sager de seneste par dage om AFS-studerende og nogle få andre unge mennesker, som også kommer med. Så min umiddelbare tilgang er, at dem, som vi har defineret, ligger inden for rejsereglerne, at de rent faktisk også kommer med.
Sidst vi spurgte om testmateriale, der kan bruges her i Grønland, der sagde du, at I havde lavet en bestilling, som I håbede på ville ankomme før påske. Kan du fortælle, hvordan det står til med den bestilling og det testmateriale, om det er ved at være her? Vi har i går underskrevet en aftale med et firma uden for Grønland om at etablere testning hurtigst muligt i Grønland. Og det er vi nu i gang med meget intensivt, rent praktisk, at få arrangeret. Samtidig har vi et andet spor, hvor vi stadigvæk prøver at få indkøbt nogle såkaldte kits, som er meget simplere at bruge, og hvor vi nu også har bedt den danske lægemiddelstyrelse om at bistå med at sikre, at Grønland bliver prioriteret højt. Det er sådan, at selvom det er kommercielle produkter, så har den danske lægemiddelstyrelse en vis indflydelse på distributionen inden for rigsfællesskabet. Men de er ikke kommet endnu, og en af udfordringerne er, at begge de produkter, som vi gerne vil have, de bliver produceret i USA, og USA har som bekendt nogle temmelig voldsomme udfordringer og har meget stort brug for testudstyr selv. Så derfor er det noget vanskeligt at vurdere, hvornår de sender noget over Atlanten. Dette er også baggrunden for, eller rettere en af årsagerne til, at vi nu har kastet os ud i det ret ambitiøse projekt. Det er at lave vores eget COVID-19-laboratorium i Grønland. Vi er helt bevidste om, at det er forbundet med visse risici. For der skal rigtig meget til, for at få sådan noget til at fungere. Men det er planen, at vi får 2 eksperter op i løbet af få dage. Tak. Så skal jeg høre, det er jo heldigvis ved at være nogle dage siden, vi har fået positive svar på tests af patienter. Der kan være nogen, der begynder at føle sig trygge i forhold til, at der måske ikke er smittespredning endnu. Og vi er ved at være fremme ved weekenden og helligdage. Er der taget nogle forholdsregler i forhold til, hvis der er nogen, der har svært ved at overholde reglerne nu, når vi går ind i weekenden? Vitus, det kan være, det er dig. Fra dag til dag. Status bliver vurderet fra dag til dag. Og ekstraordinære indsatser, hvis der har været behov for det, så bliver tiltagene fremlagt ved pressemøder løbende, efterhånden som de fremkommer. Og her vil jeg også indstille til, at man holder øje med de hjemmesider med informationer. Også inden for Erhvervsstyrelsen, inden for sundhedsvæsenet. Der bliver lagt orientering løbende ud i de hjemmesider og omkring status,
som landslægen også sagde, der er stadig grund til, og vi har pligt til at være forsigtige. Og for at undgå smittespredning af covid-19, er det vores allesammens pligt at være forsigtige. Og til sidst så vil jeg opfordre igen, at vores forsigtige fremgangsmåde, vi kører med nu, og de opfordringer og indstillinger, bliver fuldt af os alle sammen. Og det er vores pligt. Og her må jeg præcisere, at hygiejne må vi gentage, at i hævdholde, uanset hvilken ugedag det er, og uanset om helligdagene er lige op over, så er der ikke ændringer i forhold. Vi skal være forsigtige, og det har myndighederne. Og det vil jeg opfordre befolkningen til, at der stadigvæk er følge disse opfordringer fra diverse myndigheder. Tak. Regner vi med testsvar i morgen? Og regner vi med at få testsvar i morgen? Nye testsvar? Ja, vi regner med, at både de, som så, er kommet for sent frem til laboratoriet, samt dem, som er blevet sendt i går, at dem har vi lørdag. Der kører testning alle de dage, vi får noget ned. Og vi håber bestemt, som sagt, at der er alle, der har symptomer, henvender sig til sundhedsvæsenet, så vi også har nogle prøver at sende ned. Det er afgørende for vores overvågning, samtidig med alle de andre tiltag, som vi også synes, at befolkningen har fulgt rigtig godt og medvirket til. Og det helt afgørende i hele den her situation, det er jo netop, at alle er med på at gøre de rigtige ting. At langt hovedparten gør det rigtige. Det er det, der er afgørende for succes. Tak. Så bare lige til sidst, kan vi få en opdatering også direkte til befolkningen på, hvad der er pressemøder og oplysning om testsvar i løbet af weekenden? Det tror jeg bestemt, der kommer fra kommunikationsenheden, ja. Men ikke pressemøder, eller? Der holdes ikke pressemøder i weekenden, hvis der ikke sker noget særligt. Brian. Og vi takker selvfølgelig i vores pressemøde her til de tilstedeværende, og også og muligheden for, at landslægens præcisering takker vi også for. Og vi vil opfordre befolkningen til at følge opfordringer og indstillinger fra myndighederne. Og det er vores allesammen pligt. Og hygiejne vil vi også gentage om og om igen. Og det, at vi skal holde afstand fra person til person, til vores venner, til vores kolleger og øvrige omgivelser, vil vi opfordre, hold afstand fra menneske til menneske. Tak.